Hej og velkommen til min kanal. Jeg hedder Hypera, og i dag tænker jeg, at vi skal træne en af mine heste. Godt nok er alle mine heste level 15, men jeg tænker, at vi tager Sunrise Angel. Jeg har ikke sådan rigtig planlagt, hvad vi har planlagt, hvad min video skal handle om i dag. Men hvis I har nogle idéer til quest og sådan noget, så er I hjertelig velkommen til at skrive en kommentar med forslag. Og ellers kunne tænke jeg at se mig spille. Jeg har planer om, at jeg vil starte en Let's Play-serie med My Time at Sandrock. Det eneste ulempe er ved Sandrock, det er, at det er på engelsk, og jeg kan ikke sætte det på dansk. Så det må I lige bære over med. Ellers må I få nogen omkring jer til at oversætte for jer. For mit engelske, det er ikke sådan specielt godt. Op. Og jeg beklager meget lyden på min mikrofon af min stemme, hvis den ikke er så specielt god. Men det, jeg tror, det har noget med min mikrofon at gøre. Så jeg nok lige skal lege lidt med mig. Sidste løb. Og så tænker jeg, at det er det, og så skal vi ud og have rødt krop. Det er fejl. Men jeg er velkommen til at smide et like og et follow nede i bunden, eller under videoen her. Og så tænker jeg, at vi ses i nok en gang i næste uge. Kan I have det så godt så længe. Hej hej.